Lyngby mod OB. Hjemmeholdet, de er gået helt i stå i Superligaen, og OB fik en fin start på slutspillet med at vinde forleden dag. Lyngby er jo ligaens dårligste hold, men hvis der er nogen, der kan skvatte i sådan en bananskrald, så er det OB. Jeg satte sig på mål til begge hold, som for femte gang imellem de her to klubber. Jeg holder på, at OB ikke skvatter her. Nu rejste de sig lidt med den der sejr i sidste uge, og Lyngby har jo ikke vundet siden 1999, så sikker sejr til OB. Sikker sejr til de stribede fra Fyn.